Så kører vi med en lille ginger te der. Nej, hvad lexibums? Det er hvad for noget? Ingefær. Det er specielt, der hedder ingefær. Jeg syltede faktisk min egen i går. Det har jeg været lavet. Det er også sindssygt. Kom for helvede, mand. Tak. Nå, nu skal vi altså til business, ikke? Jeg har noget meget alvorligt til. Nej, det er ikke sjovt. Det er ikke sige. Jeg har været en spørgsmål nyhed. Jeg har fucking skaffet en sponsor. Sponsor, der er vild med os, der bare vil os. Det er fucking cool, mand. Hvem? Det er fandme løg. Hvem har du skaffet? Neutral. Det er fucking optur, mand. Ej, hvor fedt. Helt seriøst, Julie. Ej. Og vi taler rigtig penge. Kæft, vi taler rigtig penge. Ja, det er det. Altså, Niels, er du okay? Okay, nu sker der et eller andet her. Træk vejret. Træk vejret. Ej, Niels, er du okay? Jeg tror bare lige... Jeg vil lige være med at presse på den, mand. Er du sindssyg? Er det ikke? Ej, Niels, for helvede! Hvad sker der? Hvad sker der? For det første skal du lige tage dig ro. Prøv at sætte dig ned. Sæt dig ned. Kom, hvis du lige sætter dig ned. 2 sekunder og træk vejret her også. Det er Herlev, ikke? Du ringer så til 38... 68, 32, 37. Jeg ved ikke, hvor min telefon er. Hvor lang tid er der i manden? Kan du se det? Jeg ryster, mand. Okay, kom. Tag dig sammen. De blev ikke regelmæssigt sidst. 38, 68, 32, 57. Kom, så siger du, at Niels er i fødsel. Jeg kan ikke huske nummeret. 38, 68, 32, 57. Er det fødsel? Ja, vi prøver. Vi er skide gravide, og vi er ved at føde. Vi er seriøst ved at føde. Hallo. Der kommer baby, der kommer. Hvad skal vi gøre? Niels? Niels, du må fandme ikke søge, men jeg kan ikke overskue, jeg kan fucking ikke overskue. Julie, gider du godt at samle tingene sammen? Tag hendes taske nu. Kom. Okay. Skal den her vej? Den her vej? Okay. Ja, sådan. Jeg ringer lige til Jens. Ja. Skal jeg tage lige min taske, Julie? Tag lige hendes taske, Julie. Det er så godt, Niel. Du er så god. Du er så god. Du må sgu da overhale den der for helvede. Det er så godt. Det er så godt. Flyt dig for helvede, flyt dig! Julie, alt er under kontrol her. Så bare hvis du lige tager det roligt. Træk vejret. Jeg er pissebange, mand. Jeg er pissebange. Træk vejret.